Det her kommer ikke til at ligne en almindelig undersøgelse af behandling, fordi vi hele tiden stopper op og går meta, og jeg viser nogle greb og så videre. Så det er ikke sådan en behandling, vi ser ud. Det er bare en demonstration, det her, af nogle forskellige ting. Ikke? Se, hvis nu Joshua var kommet til mig som en rigtig patient, så havde jeg jo sagt goddag og velkommen, og min undersøgelse af ham var begyndt allerede ude i venteværelset. Når jeg kommer ud og sådan tager imod ham, så kigger jeg på, hvordan sidder han i stolen, hvordan rejser han sig op, hvordan bevæger han sig med mig hen i behandlerrummet. Og bare det at se folk i bevægelse giver en masse information om, hvad kunne være problemet. Også allerede inden du har læst henvisningen eller har snakket med folk, har du måske en idé om, hvad er problemet i dag for den her patient. Og nu piller vi en lille bitte del af den samlede fysioterapeutiske undersøgelse ud og fokuserer på det. Okay? Så vær opmærksom på, at den fysioterapeutiske undersøgelse er meget mere end den manuelle vævsundersøgelse her. Jeg har valgt at lægge Joshua her på ryggen, fordi jeg har snydt. Jeg har faktisk spurgt ham, om han havde nogle problemer i sine ben, og Joshua har sagt, at hans venstre skinneben på forsiden, det begynder at gøre ondt, når han løber over et vist tempo og en vis hastighed. Så den fysioterapeutiske manuelle vævsundersøgelse starter med den lokale inspektion. Okay? Den samlede undersøgelse, der vil jeg måske se ham bevæge sig, jeg vil se ham stå, jeg vil sammenligne hele kroppen osv. Nu piller jeg en lille del ud, og så kigger jeg på hans underben her. Hvad kan jeg se? Og når vi undersøger en ekstremitet, så er det rigtig godt at gøre det bilateralt. Det betyder, at vi sammenligner de to sider, både når vi kigger, og også senere, når vi mærker. Og det jeg kan se, det er, at hans højre lægmuskel har en anderledes, måske lidt større muskelfylde end den venstre her. Jeg ved ikke, hvad det betyder. Jeg ved ikke, om det har nogen sammenhæng med det problem, han har. Jeg registrerer bare de forskelle, der er. Og der er forskel på højre og venstre her. Jeg lægger mærke til, at hans venstre hofte ligger mere udadroteret. Det er tæerne, der peger udad, men det er jo i virkeligheden hoften, der bevæger sig, når tæerne peger udad. Kan I se det? Hvad det har betydning, det ved jeg heller ikke. Men når det er et løbeproblem, så kunne det jo sagtens have en eller anden betydning for hans løbestil og måden, han belaster sin krop på. Og allerede nu, oppe i mit hoved, så begynder detektivarbejdet. Okay? Jeg skal hjælpe Joshua med at komme ud og løbe igen. Det kan være meget mere end et lokalt problem lige her i hans underben. Det er der, han får ondt, når han løber. Det kan være, at han har nogle stramme udadrotatorer i hoften, der påvirker hans løbestil, så han belaster mere her. Hvad ved jeg? Og for at undersøge det 100% og til bunds, så skal jeg måske have ham op på et løbebånd og lave en løbestilsanalyse. Måske endda i de løbesko, han normalt løber i. Måske skal han have lov at løbe lang tid på det løbebånd, for det kan være, at hans løbestil ændrer sig, når han bliver træt. Okay? Så begynder han at løbe anderledes. Det springer vi over i dag. Udover de forskelle, jeg har noteret mig i muskelfylde i lægmusklen, så kan jeg ikke se nogen forskel. Det ser fornuftigt ud, huden ser fin ud, osv. osv. Så nu er jeg klar til at undersøge generel muskelstivhed. Det er en meget grov undersøgelse, hvor vi bruger det her trykgreb. Trykker ned, slipper. Og jeg undersøger på begge sider samtidig. Kan jeg se det? Så kan jeg sammenligne med det samme. Skulle der være forskel på højre og venstre side? Jeg vil forvente at finde højere stivhedsgrad herover, fordi jeg ved, at han har et problem her. Det gør jeg ikke. Det føles ens. Ja. Det er det. Det kan man i princippet gøre i alle musklerne. Hvis jeg vil undersøge lægmusklerne isoleret, så skulle jeg måske lægge ham om på maven, for at få et bedre indtryk af det. Jeg kan også undersøge hans lår heroppe.
Der er en let forøget stivhedsgrad i hans vastus medialis bilateralt. Der er mere stramt i hans venstre tractus iliotibialis end i hans højre. Kan jeg mærke, det er mere stramt end herover. Det passer meget godt med, at han er udroteret i sin venstre hofte. Det passer meget godt med, at han måske belaster mere hernede på grund af en forandret løbestil, osv. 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 Godt. Hvis man kommer fra den positivistiske naturvidenskabelige skole, så fortæller den her generelle stivhedsgrad der noget om belastningen af de enkelte muskler i kroppen. Kommer du fra den anden skole, den mere humanistiske, så tolker du stivhedsgrad, muskulær stivhedsgrad, i relation til personen. Og så tænker du, hvis han har forhøjet stivhedsgrad, så er der nogle teorier, som tolker det som mentalt følelsesmæssigt forsvar. Med andre ord, personen er stresset på den ene eller den anden måde. Mens for lavt muskulær stivhedsgrad, det er sjældent, vi møder det på hinanden, vi er sunde og raske, men der er nogle mennesker, når du trykker ned i deres muskler, så føles det på en eller anden måde mærkeligt dejagtigt blødt. Du får slet ikke den der muskulære elasticitet. Det er som om dine hænder bare synker ind i vævet. Det er alt for blødt. Det tolker man i nogle teorier som lave fysiske ressourcer. Det her er en person, der har givet op. Okay? Først så spænder man op og strider imod. Og når man har været tilstrækkeligt stresset og under pres i tilstrækkelig lang tid, så giver man slip og giver op. Så det er bedre, siger nogen, at have forhøjet stivhedsgrad end formindsket stivhedsgrad. Men det er selvfølgelig bedst at have normal stivhedsgrad. Ikke? Det der med stivhedsgrad er et udtryk for musklens hviletonus. Og allerede der går der jo noget galt, når vi siger tonus, fordi i fysiologi vil I lære, at tonus, det er aktiv kontraktion af muskulatur. Det er det ikke, når vi snakker stivhedsgrad. Muskulær stivhedsgrad er i den afslappede muskel, som ikke har nogen nerveinnervation. Der er ikke aktivitet i den. Man kan godt se muskler, der står og arbejder, sådan lidt krampeagtigt. Det kan man godt se i folk, når de kommer. Det er sjældent, men det sker. Så skal man have de muskler til at give slip på en eller anden måde og slappe af. En krampe, ikke? Så kan man prøve med nogle forsigtige udspændinger eller noget, inden man begynder at arbejde på det. Så nu har jeg vurderet stivhedsgrad i området. Nu er jeg klar til at vurdere hudens tilstand. Jo, og når begynder man at lægge køller under folks ankler og knæ og sådan noget? Det gør du, når din indledende inspektion er overstået. Du har set det, du gerne vil se. Jeg har set det, jeg gerne vil se. Så må jeg gerne lege ham behageligt. Men hvis jeg starter med at lege ham med puder og pøller osv., så får jeg ikke hans spontan lejring. Altså den måde, han lægger sig på af sig selv. Og der går måske noget værdifuld information tabt der, ikke? Men nu lægger jeg noget under hans... så her. Ligger godt. Ja. Yes. Trykgreb, muskulatur. Et eller andet der i hans mediale gastrocnemius hoved, ikke? Også noget der i det laterale, mere faktisk. Begge sider mest i venstre, føles det mere strenget. Ja. Okay. Huden kan man undersøge med forskydninger med en hånd, med 2 hænder. Og hvad er det, man undersøger, når man undersøger huden? Først og fremmest er det bindingen af huden til de underliggende strukturer. Hvis man undersøger og mærker et sted, at det føles det meget stift, det er som om huden ikke er så forskydelig her som herover, så vil man meget ofte i lagene under mærke vævsforandringer. Så det kan være en første indikation for, at her er noget, jeg skal ind og arbejde videre med. Hvis folk har haft operationer, så kan de forskellige lag nogle gange vokse sammen, og det registrerer du også, når du forskyder huden. Og hvis der er mange sammenvoksninger eller adherencer, så kan det forstyrre funktionen. Og det opdager du på den måde med de her forskydninger her.
Man kan også rulle huden. Det kan være svært at få fat nogle steder. Men hvis du kan rulle huden, altså løfte den op i en pølse og rulle den frem, folde eller rulle, så vil du kunne mærke forandringer i underhuden meget, meget nemt. Der er vel der? Ja. Det passer meget godt med, at der var nogle muskulære forandringer nede under i hans gastrocnemius solidaire. Rulle kan man jo ikke gøre bilateralt på én gang. Så må man rulle en side, og så må man rulle den anden side bagefter. Og så sammenligne her, ikke?